Halløj. Halløj. Det så godt nok noget tid. I don't care. Se det der under mig. Ja. Men ved I hvad vi skal spille? Okay, man. Nej. Smash Heroes. Nej. Invisibility. Nu kan Nej. jeg ikke se dig mere. Wow. Team Build Battle. Oh, fuck, jeg fik check. Oh, shit. Vi skal bygge våben. Oh my god, man. Det er fucking lort til. Men okay. Gå bare hen og kopierer ham her, altså. Totalt. Jeg bygger bare det samme som dem her. Ej, lad os nu bare komme i gang. Vi skal bruge kulblokke. Andet ved jeg ikke rigtig, hvad vi skal bruge. Jo, jern skal vi bruge. Vi laver en sniper. Jammeren. Jakob, jeg ved hvordan vi laver en sniper. Vi laver sådan en her. Vi laver dem der. Og hvad skal jorden være lavet ved? Nå, det er sådan en der til at holde sniperen, eller hvordan? Ja, præcis. Jeg tænkte det nok. Sådan en. Jeg vidste det godt, altså. Jeg er totalt klog, altså. Så skal lige... Sådan. Og så Meget det. bedre. Wow. Creeperhoved. Hvad skulle jeg ellers gøre? Jeg ved, hvad jeg ellers skulle gøre. Sådan her. Meget Det er dragonhoved, er det ikke? Eller er det bare skelet? Skelethoved. Okay. Hvad er draghoved? Jeg er et skelet. Hvad vil du gøre ved det? Skal du skydes? Okay. Fuck er det her? Det er skuddet, hvor skuddet kommer ud. Det er hvad? Nå. Ding! Jeg må ikke være med til... Hvorfor må jeg ikke være med til at bygge det? Anders. Vi går bare ikke noget. Jeg kan se, hvad de andre laver. Fuck, det ligner lort. Jeg kan godt lide den ene, han står bare og kigger op på mig. Fuck, hvor godt lavet. Okay, det er bare gas. Det er bare gas. Det er bare orgasme. Jakob, lad være med at smadre det. Det er bare gas. Du kunne tage det, men du kunne yde den ikke. At du laver på mig hele tiden. Vil du huske den? Hvad for en? Du kunne tage det, men du kunne yde den ikke. Nå, ej, det skal du... Skal du ikke sige... Prøv at tænk, nu får vi sikkert masser af hate-kommentarer på grund af, at du skal være racist. Det er sgu da dig, der fortæller det til mig hele tiden. Frederik. Hvad? Hvad jeg ville sige, hvis det var, jeg var meget ond. Ja. The rage der. Det er pisse til, når du gør det der. Der skal også være scope på. Det er også det, jeg laver nu. Er du sikker? Ja, det er jeg meget sikker på. Er du sikker på, at det der det er et scope? Jeg prøver, Jakob. Ja, sammenlignet med mig, som der overhovedet ikke laver noget. Skal det ikke være lavet ud af kul, sådan at det passer til resten af geværet? Bare lige et spørgsmål. Sådan, det herude i spidsen, det skal være lavet ud af... Sådan der, ja, lige nøjagtigt. Det er et mesterværk. Kan jeg så sige, at have makro på, altså. Dejligt. Okay, og så skal jeg lige have... Det her. Okay. Nej, Frederik, nej. Hvad er der? Det er bare nej, det der. Jeg ved sgu da bedre, hvordan en gun ser ud i forhold til, hvad du ved. Mario. Jakob, sådan ser gunnen sgu da ikke ud, for fuck's sake. Hello. It's me, Mario. Vi sgu da vide, hvordan en gun ser ud. Og det tror du ikke, jeg ved, hvordan man gør, var?
ser godt nok mærkeligt ud. Grappaputur. Hvad? Hvis du spørger, hvad det der er, så ved jeg det heller ikke. Og jeg ved heller ikke, hvad der skal ligne. Hvorfor har du så lagt det? Nej, ikke det. Nu ved jeg det. Det er det der red side inde i. Men burde der så ikke være 4 af dem? Sådan at de kommer til at ligne et sigte. Så lige nogle flere af dem her. Er det okay, jeg lige laver lidt om på det? Ja. Og så laver jeg sådan en red side her. Se. Sådan der. Og se, Jacob. Så har jeg lavet sådan et sigte, eller her. Sigte. Hvad snakker du? Den ene der. Lys. Og så tænker man at lave sådan en, der lyser, så det lyser meget. Frederik. Skal vi ikke lige lave enden, så det kommer til at ligne våben? Før vi sætter alle dekorationerne på. Så skal du lige skynde dig. Vi skal høre en, der græder lige så. Sagde du lige, du kan høre en, der græder? Ja, hvis de kan høre en, der græder, så er det min lillebror. Nå. Ej, græder William. Det er synd for ham. Ikke også, Frederik? Ikke også, Frederik? Sikkert. Du er bare ond, du er. Han er bare mega irriterende nogle gange. Det ved jeg godt. Det har jeg det meste ret i. Ja, giver jeg det også ret i. Frederik, enden. Hvad er det, enden skal forestille? Nå, hvad? What? Jeg har lavet et secret skilt. Sådan hvad det stod. Et sværd, der kan skyde. Fuck, hvor lækkert. Den vil jeg gerne give en superbue. Økse. Wow. Træhugger, så hvad er det der? Hvis det er en træhugger, så er det sgu da ikke et våben. Jo, en økse er faktisk et våben. Jamen alligevel. Når først troede jeg, det hang op i... Okay, nu er det vores. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg smutter, før jeg ser alle de dårlige... kommer nu. Alle de fucking superboos, der kommer. Hvorfor er der så mange, der har lavet sværere? Jeg tror, vi spiller 3 matches, og så er det for den her video. Tror du ikke også det? Jo, der omkring. Et skjold og et sværd, det er faktisk godt. Og jeg kan godt lide det der skjold der. Jeg har lyst til at sidde inde i det. Ej, det der er svært. Nej. Altså, hvis det er nogen af Det der sværd, det skulle da... Det ser jo sgu bedre ud end det der gummisværd, jeg har. Kan du huske det? Ja. Det der, vi rev stykker. Ja, jeg har Det skal jeg sgu pænere ud. Alle de gummisværd, vi har ødelagt over hos dig, ikke? Ej. Vi har kun ødelagt en. Okay, hvad skal det her forestille? Okay. Og det er Slender Creeper. Bag dig. Slender Creeper. Der er Slender Creeper. Der, kan du se ham? Slender Creeper. Slender Creeper, what the fuck? Han er oppe ved mig. Jamen, det er Slender, og så er der Creeper face. No. Ej, den er sjov. Hold your motherfucking goddamn hands up in the air. Yeah. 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 Yeah, motherfucker. Hvorfor er der så mange fucking endermans over det hele? Det forstår jeg ikke. Og hvis I har... Og hvis I har set den nye film med Superman vs. Batman, den er ja, hvis I har set den, så så bedøm den fra 1 til 10 i chatten. Og vi siger på forhånd, hvad giver du den? 1 til 10? 100. Ja, jeg giver den 10. 3!
At du griner. Hvorfor griner du egentlig af det? Hvordan fuck kunne vi komme på tredje? Jeg ved ikke. Jeg ved virkelig ikke, hvad du prøvede på at lave. Jeg kunne overhovedet ikke... Åbenbart hjælpe det med at komme på tredje, mand. Sådan er Men det. vi spiller en ny en. Ja. Og der kommer også noget Skywars på et tidspunkt sammen. Kan du huske den der, hvad hedder den? Yeti? Vi lavede? Ja, den skal vi lave. Du laver benene. Ja, det er jeg nemlig pisse dårlig til. The Simpsons! Ej, oh my god. Jeg har ikke... Hvem skal vi lave? Bare alle sammen, altså. Vi skal lave en af de små. De er hurtigst. Jeg laver faren. Hvordan ser faren ud? Det er ham der med det store hoved. De gule. Hvad farve tøj har han? Glemt. Det er blå bukser. Blå bukser, ja. Hvad er hans bluse? Den er hvid. Kan du huske det? Ja. Sådan et aflangt hoved. Ja, jeg kan godt hovedet. Okay. Hvad farve har moren? Hun har sådan, det kan jeg ikke huske. Hun har blåt hår, ved jeg. Ja, hun har stort blåt hår. Vi bygger bare faren. Ja, lige til at starte med, der bygger vi faren. Der. Sådan her. Han skal have nogle hænder. 3 ud af... Jamen, han skal have nogle hænder. Og det skal de 3 ud, eller? Hvad snakker du om? Skal de 3 ud, eller 2 ud? 2 ud. Og sådan her. Han har jo sådan en tanktop på. Også selvom han ikke ligner en, der tænker op. Tanker. Ja. Og så skal den bare hvid ovenpå her, eller? Du har en længere arm. Det her, det er fint. Det er fint. Okay, og så... Undskyld, vi starter ikke. Ej, okay. Fucking makro, altså. Og så skal vi lige... Sådan der. Hvad er det? Mave. Sixpack. Ja, sådan der. Og så laver vi den her en højere. Så skal vi lige have lavet den her. Sådan. Fuck dig, så går du bare ind foran. Mor, fuck dig. Han havde et stort hoved, ikke? Ja, han har sådan et aflangt hoved. Sådan... Hvad farve hår har han nu? Han har ikke noget hår. Han er skaldet. Har han ikke sådan lidt gråt hår lidt op? Sådan. Hvad er det, du laver? Yeah. Og så går den sådan. Det her. Kunne vi bruge til lidt øjeværk. Øjeværk. Hvordan? Ej, jeg skal nok lave øjne. Banner. Lav bannerøjne. Vi laver hvad? Bannerøjne. Nå, okay. Har han ikke sådan lidt sådan her hår? Havde han ikke sådan hår, der stund striler lidt op? På lige vent. Jeg tænker lige. Han har sådan... Munden er sådan lidt mørk. Nå ja, nu kan jeg huske hans hår. Don't fucking worry about that. Don't worry about that. Han så ikke sådan her eller sådan.
Skal hans hoved ikke lige sådan her lidt en tak ud til siden? Skal hans hår ikke lige være sådan? Det er sådan meget, meget mærkeligt hår, han har. Han har sådan noget strittet, som der bare går sådan lidt over. Du ved, ligesom det, man kalder for lærerhår. Han er Gift. Så skal hans hoved i hvert fald være mere aflangt. Altså sådan, det går aflangt opad. Lidt længere opad. Ja. Macro for the real life. Okay. Hvis jeg sagde macro for the real life, så ville jeg bare rende rundt over det hele og bare sætte blokke over det. Frederik, prøv at gå ind på internettet og søg for The Simpsons. Det kan jeg ikke, når jeg filmer. Hvorfor ikke? Så kan man se, når jeg er inde. That monobryn, dog. Ja, sådan der. Nej, ikke sådan. Hvad fanden laver du? Nej. Skal det ikke være sådan der? Jo, sådan kan det også være. Og så er det... Han tror, det går meget sådan læreragtigt. Hvis det er, du har set sådan en meget, meget mærkelig film. Sådan ja. Lidt, hvad skal man sige, ikke for at være sådan racist over for Hitler, men sådan lidt mere Hitlerhår. Jakob. Ja. Det er den. Ej, oh my god. Ja. Han har sådan også en meget, meget stor næse. Sådan der. Tænker over det. Kig. Da man tænker over det, så har han faktisk sådan lidt aflang næse. Sådan. Ud af, eller sådan opad. Sådan her. Agtig. Og så han har egentlig sådan lidt mere mørkt der ved munden, men det er lige meget, det tror jeg ikke, vi kan nå. Fuck, vi kommer til at tabe den her så stort. Hvad er det, du laver? Frederik, hvad laver du? My name is PewDiePie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. My name is PewDiePie. Hvis du har set PewDiePie's, hvor Dad han laver Simpson Real Life. Det her ligner overhovedet ikke The Simpsons. 2D. Wow, altså hovedet er sådan... Nej, næsten det hele af ham her er bare 2D. Jeg er ikke så vild med... Nå, det er hende! Og lad os hovedet af hende. Det er faktisk fedt. Ej, jeg landte lige skødet på hende, da det var, vi startede. Ej, hvor klamt. Procents øjne. What the What? Hvad skal der forestille? Der. Halløj, herr Simpson. Deine Mutter ist groß. Din mor er stor. Jeg går i tysk. Hunde Pikachu. Nu skal vi ikke til at afsløre, hvor vi allerede bor på den første video. På hvad? Hele familien. Oh my fucking Christ. Oh my god, hvor godt lavet. My name is PewDiePie. 4. plads. Oh my fucking okay, jeg kan også godt lide den her. Ja, den er fucking god. Hele familien. Det er også godt lavet, hele familien. 4. plads er heller ikke værst igen. Nej. Godt så. 1 plads under den vi fik før. Og det sidste game her, inden vi slutter af. Så lad os håbe, den her video ikke går i kugelibub. Så man ikke kan høre Jakob på i'en. Så. Gesundheit. Nej. Du siger det på forhånd, wow. Ja. Det er, og der er en, der hedder Pikachu Shrek. Jeg kunne virkelig mærke, at jeg skulle nyse, så jeg sagde bare gesundheit, og så bare gesundheit. Politibil. Wow. Ved du hvad, vi laver bare en politijagt. Skal vi ikke det? Så bare lave sådan nogle små biler. Sådan nogle små sjove nogle.
Skal vi ikke Laver det? dem. Jo. Okay. Laver vi dem bare ud af uld? Laver du dem lige hurtigt, så kigger jeg lige se, hvad de andre laver. En af dem ved siden af os, de står bare AFK. Og der er der ikke noget, der er der bare ingenting. Og dem her, de er begyndt at grave et hul i jorden. Har en kappe. Fuck er det, jeg laver med mit liv? Altså. En af dem. Fuck. Jeg er fuld gang, altså. Fuck er det for noget lort, jeg laver? Og det var dem her, der stod stille. Fuck, jeg er dårlig til det her. Frederik, så kom der her hen og hjælp mig, mand. Bum. Jeg ved ikke, hvordan de skal se ud der. Nej, men så find ud af det. Det kan jeg sgu da ikke bare sådan finde ud af, for fuck's sake. Nå, Frederik, så har jeg en anden opgave til dig. Hvad? Find ud af det. Frederik, jeg har et godt spørgsmål til dig. Frederik. Ja. Jeg har et meget, meget godt spørgsmål til dig. Fuck er det, jeg laver? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke finde ud af at lave små. Jeg kan ikke finde ud af at lave små politibiler. Det er dårligt til. Hvorfor sagde jeg overhovedet, at vi skulle lave dem? Tada, Frederik. Fuck, den er flot, mand. Og total beauty, altså. Ej, men det kunne ikke have været flottere. Kunne det virkelig ikke. Skal vi lige have nogle item frames. Skal være sådan nogle af. Skal i hvert fald gøre det med. Sådan der, man. Fuck, det ser fedt ud. Cops for the win, altså. Total, man. Fuck politiet, det skal med råd. Altså, man sige, fuck politiet. Hvad står dreng? I min går, dreng. Uanset hvor jeg går hen, dreng. Så vil jeg altid følge efter dig, drengen, altså. Fuck, man, altså. Hvad skal jeg lave? Ej, helt seriøst, jeg ved virkelig ikke, hvordan de her politibiler, de ser ud. De ligner altså ikke rigtig noget, der sådan. Fuck, man. Det er forkert, det der. Hvad? Det er mærkeligt. We get busted by the police. Oh my gracious. Jeg tror det videre det. Fuck, jeg har ikke særlig meget tid. Ja, værsgo. Jeg skulle da fanget herinde.
Ja. Kan du lære det? Sådan der. Fucking kop, altså. Kan du bare lære, at du ikke skal fange os? Jeg kommer dem lige op. Hvorfor kan du ikke selv gøre det? Nej, det kan man ikke herinde. Kan man sgu da sige. Det kan... Skal... Okay, så siger vi det, Jacob. Tak. Hvem har du valgt? Har du bare valgt en eller anden random? Jeg er herinde fra Gaming Time. Oh, nej. Fuck, man. Jeg skulle aldrig have været startet på den her. Jeg har ikke alle blokkene til det. Så bliver det i hvert fald uden... så bliver det uden... jul i hvert fald. Oh shit. We don't have enough time to this shit. Bullshit. Shit bull. Bullshit shit bull. Oh shit. 15 sekunder tilbage. Skal jeg ikke bare smadre den? Jo, smadre den. Det er et makro. Nå, vi fik da ikke lavet så meget den her gang. Det eneste vi fik lavet, det var det her. Jeg synes, altså vi kunne have lavet det bedre, Frederik. Vi skulle ikke have gjort som jeg sagde, du er bedre til at planlægge. Så med det som vi. Jeg kunne faktisk godt lide dem her. Jeg tror faktisk den der vinder. Det tror jeg også. Sådan lidt. Ej, hvad skal det her forestille? Ej, hvad skal det her forestille? Spørg bare. Nej, hvad skal det her for? Nå, det er vores. Ej, hvad skal det her forestille? Ej. Jeg tror, vi taber så stort. Vi kommer nok på sådan 4 millioner pladsen. Oh fuck. Polititank, tror jeg. Helt ryger. Cigaretter. Okay. Police car, though. Polititank, tror jeg. Not trash. Fuck, man, jeg buggede lige lidt. Og jeg ved ikke, om man kan vote. Jeg voter aldrig. Jeg voter ikke på alle sammen. Jeg voter ikke engang på nogen. Må vi se. Se, wow. That Carlo. Hvem siden af dig? Ja, der er en VIP-medlem med, så taber vi i hvert fald. VIP'er, de kommer altid sådan der omkring på førstepladsen. Ej, jeg har set en, der kom på sidste. Det er den, dem, der bliver først, den, der bedst bliver målet på. Der er også nogen, der er VIP, der er ikke så gode til. Men det er bare næsten hver gang, jeg har spillet, hvor der har været en VIP inde. Åh, fjerdepladsen. Frederik. Ja? Fjerdepladsen. Hvad er det? Men hvad lobby er du i? Jeg går i lobby 2. Jeg kommer bare over til din lobby. 2. Herovre, ja. Hier, der er en VIP. Der er en VIP bag dig. Oh shit. Please. Lad os lige gå væk fra den der VIP der. Kom. Vi står bare her. Ja. Så. Hej, vi ses alle sammen.
Ses i næste episode. Ja. Hej. Hej. Eller næste video. Ja. Og husk at like og subscribe og kommentere. Og kommentere, hvis I vil se mere. Ja. Og donere til Jakob, så han kan få en ny computer og en server. Ja, En ny computer til mig. Min computer, den er nemlig lort, altså. Fuck Det er en bærbar. Ja, og der er en der prøver at komme med i billedet. Så vi ses næste gang. Ses, mennesker. Hej. Godnat.